Hey dudes, det er Gamgine her, og det her, det er køen. Nå, nu er den væk. Det her, det er Jenna Story Part 1. Og tænker, har vi ikke lige spillet Jenna Story? Det her, det er en helt anden Jenna Story. Der er lige så mange, der spiller den, og alt at dømme, sådan, der... Kan du se noget, hvor vi kører hen? Jeg synes ikke, jeg kan se noget, så kan du da heller ikke se noget, hvor vi kører hen. God damn it. Det virker som om, det her måske kunne blive en lille smule mere uhyggeligt. Så det vil jeg sætte frem til. Det vil jeg sætte frem til. Det vil jeg sætte pris på. Hej alle sammen. Det er mig, der kører bussen i dag. Jeg har lige fået mit kørekort. Men hvis jeg var jer, så ville jeg alle sammen lige blive siddet forsigtigt ned i sæderne. Og vores mål lige nu er bare at nå frem til skolen. Jeg synes bare, min GPS har fået mig til at køre forkert. Okay. Kender du ikke vejen til skolen? Er? Du er buschaufføren. Du kører skolebussen, og du ved ikke, hvordan vi kommer til skolen. Det virker som noget, du burde lært. Prøv lige at slappe af, kom Gina Fischer, ikke også? Vær lige sød ved mig. GPS'en siger, at vi er fremme ved skolen om en time. En time? Det er for sent. Det. Der kommer en bi, der skal over vejen. Oh my god, det er en bi! What the crap, hvad skete der? Okay, alt sammen okay. Vi ramte ikke bien, men hvad skete der? Kørte vi af vejen, fordi der var en bi? Altså, det er da ikke det, man lærer på buschaufførskolen. Jeg er ked af det, men jeg hader bare bier rigtig meget. Men så skulle der køre den over, så skulle der ikke køre den udenom den. Og så, jeg har glemt. Jeg har ikke mere strøm på min telefon. Nej, det har jeg. Jeg har masser af strøm på min telefon. Hvorfor har du ikke noget strøm på din telefon? Er buschaufføren den eneste, der har en? Buschaufføren er den eneste, der har strøm på sin telefon. Goddammit. Okay. Lad os prøve at se, om vi kan finde noget hjælp i nærheden her. Objective. Find noget hjælp. Kan jeg få noget, så kan jeg se noget måske? Jeg er den sidste på bussen! Der er et stort skilt, hvor der står ingen adgang. Jamen, vi skal bruge hjælp. Vi skal lade vores telefon op. Jeg må hellere komme ud. Jeg må hellere komme ud af bussen. Lad mig lige slippe fri! Okay. Det ser ud som om, der bor nogen inde i skoven derinde. Hvad for noget? Okay. Vi mødes hen ved huset, men pas på, der er rigtig mange bier i området, ikke også? Nå hen til huset i live. Hvad? Hvad for et hus? I live? Hvad skal... Skal vi ikke blive... Der er bier! Der er livsfarlige bier! Au! De stikker mega meget! Bier! Jeg blev lige stukket af en bi! Okay, vi får mere liv igen. Bare roligt. Det her har sådan lidt en old school camping-spil-vibe. Jeg ved ikke, om det er godt eller skidt, men... Der var ikke der døde til bierne! Klarede vi den alle sammen? Nej, vi gjorde ikke! Jamen, det her klarede den ikke! Vi kommer og hjælper dig! Nej, hun er væk. Dammit. Du er den værste buschauffør, vi nogensinde har haft! Tak for det. Det var pænt sagt. Lad os prøve at se, om vi kan finde ind i huset. Okay. Er der nogen, der kan se det? Der er en, der har fundet en arm udenfor! Der ligger en arm der! Hvad mener du med, at du har fundet en arm? Den stikker bare op af jorden! Jamen, tror jeg ikke, armen hænger fast på nogen? Tror ikke, der er... Jeg trådte på den! Den rørte mig! Ulækkert! Det er ikke så vigtigt lige nu med den arm der. Vi skal finde ud af, hvordan vi kommer ind i huset. Jamen, kan vi ikke bare banke på, altså? Der ser ud som om, der er låst. Er der nogen, der har fundet en nøgle et sted? Altså, der er der ikke folk, der bare lægger deres nøgle uden for en huset. Vel? Så giver ikke nogen mening at overhovedet have en nøgle. Find nøglen. Dammit! Na-na-na-na. Kom, Keen Official har fundet nøglen til soveværelse 1. Hvad? Men kan vi så komme ind? Soveværelse 1? Vi skal kigge i soveværelse 1. Jamen, vi skal da have nøglen til hoveddøren. Det hjælper da ikke noget, det her. Vi skal da bruge nøglen til hoveddøren, hvis vi skal kunne komme ind, altså. Det er Jenna. Hun kigger på os, der står og prøver at komme ind i hendes hus nu. Jeg føler det, som om der er nogen, der holder øje med mig. Altså, hvad? Hvad er det? Det er mig, der ikke kan finde ud af at bruge nøglen. Jeg havde vendt den om ved en fejl. Øjeblik. Må vi komme ind? Der er flere Jenna'er. Okay, jeg synes, vi skal komme ind nu. Jeg synes, vi skal skynde os ind i huset nu. Har du åbnet døren nu? De kommer alle fra alle sider nu jo. Men, okay, rej roligt nu. Jeg har næsten låst døren op. Vi skal bare lige vente 2 sekunder mere. Åbn nu den dør, mand! Der er piger herude, der prøver at dræbe os. Skynd op døren. What the crap, man? Get inside the house. Inside. Okay, jeg er sikret. Jeg er sikret heroppe, mand. Er der nogen piger derude? Er der nogen? Der var nogen, der døde i hvert fald. Er der onde piger derude? De prøver at komme ind. Jennaerne prøver at komme ind.
Det er sådan nogle zombie-genærer. God damn it, mand. Okay, jeg har lukket døren nu. Godt arbejde. Hvad så nu? Det er ked af. Jeg er ked af, det tog så lang tid. Jeg kunne ikke finde ud af at bruge nøglen. God. Jeg tror, du har verdensrekord i at have den mindste hjerne nogensinde. Ikke godt? Åh, en verdensrekord. Wow. En verdensrekord ligefrem. Det er da meget fedt. Oh my god. Okay. Jeg kan se, genærerne ligger dernede. Genærerne falder ud. Der er genærer hernede. Vi skal prøve at se, om vi kan finde personen, der ejer huset. Vi har ligesom været det hele igennem. Undtagen oven. Vi kan ikke rigtig komme ovenpå. Vi kan ikke finde nogen. Der er ikke nogen hjemme, vel? Der er et videokamera. Der er nogen, der holder øje med os. Hvis du også synes, det er creepy, der er nogen, der holder øje med os, så kan du lige trykke på subscribe-knappen. Godt, giv den ordentligt en på Sinkadusen. Bliv lige subscriber, så finder vi ud af det samme i fællesskab sammen. Dørene ovenpå er låst. Måske er det fordi, at folk, der sover nogen derinde. Ja, det kan da godt være, at der er nogen, der sover derinde, men hvad gør vi ved det? Gutter? Ja? Hvad nu? Jeg har nogle dårlige nyheder til os. Hvor har du fået de dårlige nyheder fra? Fordi din telefon virker ikke. Min telefon, den er faktisk tabt derude. Så sikkert ude på vejen et eller andet sted. Jamen, så lader vi den være der. Ikke også? Hvad vil du have, vi skal gøre ved det? Jeg har brug for, at der er nogen, der offrer sig selv og går ud og henter den. Hvad med, om du offrer dig selv og gik ud og hente den? God, det kan da ikke være mig. Det er ikke mig. Det er ikke mig. Jeg skal ikke ud og hente den. Nej. Nej. Jeg er den eneste, der kan finde ud af at køre en bus, så hvis der sker mig noget, så kommer vi aldrig hjem. Bare okay. Bare, vi gider ikke høre mere på dig. Helt seriøst. Det gider seriøst ikke. Okay, men uanset hvem, der går ud og henter den, så husk at lukke døren, fordi vi vil ikke have nogen af de der farlige DNA'er til at komme herind, vel? Men hvem skal hente den? En skal gå ud og hente den. Hvem vælger Gud at hente den? En eller anden skal gøre det. Sasukube Gugugu har valgt at gøre det. Okay. Tusind tak. Vi har brug for mange flere ligesom dig. Værsgo. Kan jeg heller ikke med at finde telefonen? Men kan vi se, hvad der sker? Okay, lad os bare komme ud og få det overstået. Kan vi se, hvad der sker? Ud og hente telefonen med dig. Værsgo. Afsted med dig. Åh, hun er så færdig. Åh nej, nu kommer der Jenner. Der kommer rigtig mange Jenner nu. De kan ikke kravle herop, vel? De kan ikke komme herind, vel? Hun er ikke tilbage med telefonen endnu. Hun kommer lige der! Skynd dig! Oh my god! Gjorde du det? Du gjorde det! Hvor fantastisk! Du kom tilbage med telefonen, og du overlevede alt muligt. Jamen, det er da flot! Okay, nu skal vi bare have den i opladeren. Er der nogen der? Er vi sikre på, at der overhovedet strøm herinde, altså? Okay, lige så snart vi har fået strøm på telefonen, så ringer vi til skolen, ikke også? Hvis I lige ser, om I kan finde nøglen til soveværelset, så er det bare være skønt. Men hvorfor tror vi, den er hernede? Interact. Hvad kan vi gøre med dem her? Kan vi flytte de her kasser? Okay, vi har ryddet kælderen nu, så vi kan komme ind på den anden side og finde nøglen. Se, kom King Gaming, han lå rundt her. Okay, den er så meget herovre et eller andet sted, er den ikke? Den er så meget herovre et eller andet sted, jeg ved det. Det var den ikke. Dammit! Den er her så, ikke også? Det var den heller ikke. Så er den hernede. Det er 100p. Den er den her. Dammit, Chloe fandt den! Det var den nøgle, jeg fandt før, så crashede det hele, ikke også? Okay, lad os gå op i soveværelset og vente på, at folk kommer... Dem, der ejer huset, kommer hjem, ikke også? Det lyder ikke... Kender ikke historien om Guldlok og de tre bjørn? Hvis de tre bjørn kommer hjem, mens Guldlok ligger i sengen... Hvad tror I så, de gør med Guldlok? Hvad? Hvad tror de gør med Guldlok? Jeg tror altså ikke, der er nogen, der bor her, der ser ret forfærdeligt ud. Jeg har fundet en notesbog. Gutter. Jeg tror, I vil se det her. Er vi sikre på, at vi vil se det? Er der noget på den anden side? Der er ikke noget på den anden side. Hvad har du fundet? Det ligner en dagbog, som der er en eller anden, der har skrevet dagbogsting ind i. Har de skrevet dagbogsting i en dagbog? Det lyder mærkeligt. Timmy er ikke kommet tilbage fra skole. Han har været væk et par dage nu. Jeg er en smule bekymret. Jeg håber, han er okay. Hans venner sagde, at de sidst så ham, der var han sammen med den nye pige. Jeg er nødt til at finde ud af, hvem hun er. Måske ved hun noget. Jeg fandt ud af hendes navn. Det er Jenna. Jeg prøvede at få fat på hende, men... Der er bare et eller andet ved hende, der jeg synes er mega mærkeligt. Måske er det hende, der er skyld i, at Timmy er blevet væk. Jeg tænkte mig at følge efter hende på vej hjem fra skole. Der er noget, der fortæller mig, at jeg skal løbe væk fra hende, men... Jeg er nødt til at finde Timmy. Så hendes far mistænker Jenna for at have bortført Timmy. Jeg kan ikke finde Timmy. Jeg har set alle steder. Men jeg tror, at Jenna har fundet ud af, at jeg følger efter hende. Jeg har gemt mig i det her tomme soveværelse, når hun kommer hjem. Jeg overrasker, at hun ikke har fundet mig nu. Vel, er det her Jennas hus? Det ser ud som om Jenna altid er over det hele. Jeg kan høre fodtrin.
Og når døren lukker, så kan jeg høre fodtrin igen. Jeg tror bare, det er et spørgsmål om tid, før hun finder mig. Det er Jennas hus. Og han havde gemt sig herinde et eller andet sted. Men det synes mig, at resten af siden, de blev reddet ud af en eller anden grund. Vent lidt. Den der person, hvor vi har fundet armen ude foran. Tror vi, det er ham? Og tror vi, den her pige, der kommer og prøver at slå os ihjel, er Jenna? Ja, måske, men hvorfor er der så mange af dem? Og hvorfor er der kameraer over det hele? Oj! Jeg fik oprigtigt et chok der. Jeg troede, det var... det kommer herindfra. Skal vi ikke gå derind? Tror du, der er nogen, der er låst inde der? Vi kan lade være med at åbne døren. Vi kan prøve at lade være med at åbne døren. Okay, hvem åbner døren? Ikke Kom Keen Gaming. Ikke. Det gør jeg ikke i hvert fald. Jeg fik det seriøst dårligt der, da det ringede på. Eller bankede på. Det brød jeg mig ikke om. Også fordi jeg er alene hjemme. Der er ikke nogen, der skal banke på her. Vel? Okay, lad os komme ind. Vi har fundet en dagbog mere. Ja, og 8 senge. Skal vi lave guldlok og se, hvem der skal sove hvor? Okay. Jeg tror, jeg har fundet resten af dagbogen. Okay, alle sammen, kom herind. Det lyder vigtigt. Det lyder nemlig meget vigtigt. Der står, at... Oj! Af en eller anden grund, så er det lykkedes mig at gemme mig. Jeg har gemt halvdelen af min notesbog herinde, i tilfælde af, at de fanger mig. Jeg har tænkt mig at prøve at stikke af herfra, så snart jeg kan. Der står Jenna her udenfor. Hvad sker der? Jeg kan konstant høre fodtrin, konstant hele tiden. Jeg er sikker på, at Jenna arbejder sammen med nogle flere end hende selv. Okay. Det lykkedes mig at snige mig ned i kælderen, og så kunne jeg blokere indgangen med nogle kasser med affald. Vil blokere indgangen? Det var den indgang, vi ryddede op, eller? Jeg har fundet en metallåg dernede. Det må være en hemmelig indgang eller sådan noget. Jeg har tænkt mig at udforske den. Måske så finder jeg Timmy. Hvad er det? Er der en hemmelig gang ned i kælderen? Mens jeg udforskede, så fandt jeg en labyrint bag nogle kasser. Min instinkt der sagde mig, at jeg ikke skulle gå derind. Så jeg gjorde det ikke. Den anden vej, det var en udgang. Når jeg flygter, så er jeg nødt til at blokere vejen på en eller anden måde. Jeg har tænkt mig at stikke af nu. Og så efterlader min notesbog her i tilfælde af, at der var nogle andre, der blev fanget herinde. Jeg fandt aldrig nogensinde Timmy, men måske så kan jeg redde mig selv. Held og lykke. Jeg tror ikke, han redde sig selv. Okay, der er ikke nogen Jenna tilbage, vel? Der er stadig nogen Jenna tilbage. Det her, det er, hvor det slutter. Jeg går ud fra, at vi er nødt til at finde ud af fra nede i kælderen. Det var sådan en rigtig god idé. Men I har set, der er kamera og sådan noget, ikke også? Jeg tror, det er den eneste vej væk herfra. Men vi kunne også bare slappe af her, ikke også? De der piger, de skal sikkert i skole i morgen alligevel. Så kan vi bare gå der. Der er rigtig mange Jenna'er udenfor. Der er rigtig mange Jenna'er udenfor. Hvad gør vi? Okay. Vi er nødt til at komme ned i kælderen. Vi skal skynde os ned i kælderen. Oh god. Hele spillet hakker, fordi der er så mange Jenna'er. Oh, nej. Hele spillet hakker bare, fordi der er fyldt med Jenna'er. Okay, vær nu. Interact. Okay, bliv ved med at prøve. Den åbner, skynd jer. Okay, så nu. Okay, fortsæt. Fortsæt. Vi er sikret hernede, ikke også? Ved med, at vi ikke er sikret hernede. Men Jenna kommer, skynd jer. Men er vi sikret her, eller er vi ikke sikret her? Objective, der er missing, der er Timmy. Er vi okay? Er vi okay? Tror vi er okay? Jeg er ikke sikker på, at alle sammen lykkes at komme igennem, men hvis der var nogen, der blev derop, så har Jenna helt sikkert fået dem nu. Det her, det er den labyrint, som Timmys far snakkede om. Vores eneste vej ud er gennem labyrinten. Den anden udgang er blokeret. Jamen, jeg vil ikke gennem labyrinten. Jeg hader labyrinter. Hvad hvis der er Jenna derinde? Okay, vi er nødt til at stoppe med at skændes. Den eneste vej gennem labyrinten, det er, I må gøre det, godt. Så venter jeg her på hjælp. Hvad? Har du ikke tænkt at gå med? Sender han børnene alene ind i labyrinten? Og så skal vi selv finde ud af det? Oh god, vi er så færdige. Vi er så færdige. Det er nok ikke den der vej. Vi har fundet en crowbar. Okay, vi har fundet et koben. Så langt så godt. Hvad skal vi med det? Tror vi kan bruge det til at få metalporten op? Kom tilbage og prøv den. Hvad for en metalport? Hvad snakker du om? Er der en metalport? Men er det inde i labyrinten, eller er det herude, der er en metalport? Vi har åbnet metalporten. Hvorhen? Hvor metalporten er den? Okay, jeg tror, det var den udgang. Hernede. Det var den udgang, som man snakker om. Skynd jer. Vi er nødt til at komme igennem den farlige oppe. Den er ikke farlig, hvis man er pro.
til op i jer, vel? Så er det nemt nok. Jeg er altså ikke sikker på det her. Hvad var det? Okay, det er Jennaerne, der kommer. Det er Jennaerne, der kommer. Så er vi nok nødt til det. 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 Jeg kan ikke se noget som helst for alle de andre, men heldigvis så er vi bruse op i. Det er ikke noget problem. Det er endnu begge. Vi har 30 sekunder. Der var en, der døde. Men det, I skal ikke være bange. Kom, King kan godt klare op i her uden problemer. Det gælder bare om at være hurtig. Og han har gjort det! Ja, oh, thank god, han har gjort det. Men hvor er Theo henne? Theo har klaret os. Er der nogen, der kan se Jennaerne? Jeg kan ikke se nogen Jennaer. Jeg tror, vi er gjort. Okay, alle sammen. Kravl herned. Hold mig i hånden. Kravl hvor ned? Hold hvem i hånden? Kan vi kravle derop? Okay. Okay. Vi skal op her, Hvordan kommer vi derop? Der. Alle sammen, vent på at komme Keen Gaming. Hvem er du? Han reddede os. Hvem er han? Det er Sig. Hvem er Sig? Åh, nej. Okay. Styrken i Roblox, giv mig magt. Hvad for noget? Hvad betyder det? Er I alle sammen okay? Det var rimelig intenst, hvis jeg skal være helt ærlig. Det var rimelig intenst. Jeg tror, vi alle sammen er i live. Jeg beskyttede dem. Vi er ikke alle sammen i live. Der er i hvert fald 4-5 stykker, der ikke er mere. Er du sikker på, at alle dem, der var på din bus, de er kommet med tilbage her? Har alle deres makker? Hvad har alle deres makker? Ja, alle sammen. Alle sammen er her, ikke også? Der er ikke nogen, der mangler deres makker. Okay. Held. Oh, det er godt at høre. Jeg er nødt til at lade alle sammen vide, at du er en kæmpe helt, her buschauffør. Det er ikke buschaufføren. Mig? En helt? Nej, jeg kører bare bussen. Jeg havde ikke engang lavet min telefon op. Okay. Men lad os få jer alle sammen tilbage i skolen, så. Og får vi ikke engang fri efter det her? Kører bussen igen nu? Bussen kører igen. Jeg hakker lidt på den, men den kører. Klarede vi den? Men vi er enige om, Jenna går over i skolen, ikke også? Vi fik good ending. Der er også en secret ending. Så må der også være en bad ending. Vi fik good ending, men det her er uanset hvad, kun part 1. Og de har allerede bygget en statue af Jenna. Så hvis du godt kunne tænke dig at se part 2, når den kommer, eller flere endings, så kan du vise det super nemt ved lige at trykke på like-knappen lige nedenunder, og smid os meget gerne en kommentar, og fortæl mig, hvad du synes om denne her story. Har du mødt Jenna endnu?